Velkommen til YouTube, og rigtig hjertelig velkommen til noget mere Minecraft. For fuck sker der for min FPS her nu? Kan I se det? For fuck sker der for det? Okay, det er meget mærkeligt det her. Det er mega mega underligt. Ah, ja, I get it. Jeg havde min min skærm til, hvilket jeg bare ikke skulle have gjort. Men i dagens anledning, så har jeg taget sådan en lille sort hue på. Og hvorfor jeg har gjort det, så er det på grund af, at jeg har det sjovt. Og for at gøre tingene underholdende. Hvis jeg lige dænker hovedet her, så kan jeg allerede se, ikke? Ja, vi er allerede fuldstændig i gang med at have det sjovt. Men i dagens anledning, eller i dagens video, vil jeg nok en lille smule lagge på grund af alt muligt lort kører om bagi, men det er pisse lige meget, det er ikke noget vi kommer til at mærke på sådan en lille overdrevet måde. Og, men alligevel, så vil jeg prøve at gå udenfor, søge efter nogle små ting her i livet. Og i dag i denne episode, der er, what the fuck er det? Nå. Men jeg skal lige se en gang, vi har ikke noget af de furnaces her, så jeg kan lige så godt bare tage dem med. Hvad fuck lavede jeg der? Har jeg et eller andet? Okay, jeg tager lige tre. Bare lige fordi jeg kan. Men velkommen til noget Minecraft. Altså, det er bare awesome. Noget awesome let's play. Hvorfor der er Minecraft på kanalen stort set hele tiden næsten nu? Det er på grund af at Minecraft er så chilleren. Og hvis man ikke ved hvad man skal gøre for sig til at lave, så er Minecraft bare en god ting at gøre. Og hvorfor jeg har den her på lige nu? Det ved jeg ikke. Altså jeg kan også tage den over hovedet på den måde, bare lige for at spille. Altså det er også bare vældig nice. Jeg har ingen idé om hvorfor jeg går hen, men det lyder bare awesome den her vej. Hvis jeg kan se noget som helst, så kan det være awesome. Hvad laver du? Jeg optager. Hej hej. Er det dig, du har drukket kakaovand nu? Nej, det er mor. Nå. Skal du herinde igen? Hvad? Skal du herinde igen? Nej. Hvad skal jeg optage? Men lige er tilbage. Ja, ja. Jeg gider ikke at klippe, fordi jeg vil gerne have den her ud i den awesome, pixelsformat, som jeg altid plejer at få, når jeg optager Minecraft, uden at faktisk at redigere videoen. Så det er awesome, eller bare hovedsageligt bare at sætte den i renderingstid. Så det er awesome. Og på et eller andet tidspunkt, jeg ved ikke om det bliver i næste episode, eller hvad det gør, men i hvert fald så skal vi måske i næste episode igen. Der skal vi faktisk undersøge en lille smule nærmere på vores tilfugtningssted, kan vi jo godt kalde det, fordi det pt, så vil jeg gerne lige prøve at se, hvad fuck der er den vej der, og hvad der er den vej her pt, og jeg tror, at vi fortsætter den vej der indtil, vi kan måske også bare fortsætte den der vej der, når jeg tænker over det. Det kan måske godt være. Vi må lige se det indtil videre i hvert fald. Men lad os lige prøve at få lavet en working bench her i hvert fald. Og sådan, jeg har allerede lavet, men det er fint. Lad os lige få lavet en lille bit packaxe. Den har vi der. Det er ligesom den der Optifine version der, den gør et eller andet ved mine achievements. Men ja, whatever. Den der har vi i hvert fald ikke brug for længere. Så tager vi de her furnaces her og tager dem med ind, fordi vi skal sådan set ikke herud længere. Fordi nu har vi sådan set lavet vores hus, og det er vældig nice. Det eneste vi sådan set mangler, det er sådan set vores hus af vores tag her, så det tænker jeg faktisk lidt på, hvordan vi allerede kan indrette det på en eller anden mærkelig måde, fordi jeg kan se, jeg har faktisk lavet en fejl, og det er på grund af, at jeg har lavet
det her om, fordi det skal det sådan set ikke være der, så det er faktisk en fail. Men i bund og grund, så skal det være det her, jeg ikke kan huske, hvad det hedder. Jeg skal lige prøve at se, om jeg har det her i. Det har jeg faktisk en masse af. Og jeg håber selvfølgelig, at at jeg har rigeligt af det, fordi jeg skal faktisk have gjort sådan, at jeg kan få lavet en etage mere, fordi jeg vil gerne have den højere op, så jeg får et meget, meget større, meget, meget, meget stort tag, eller loft, kan man godt kalde det, fordi der kommer en anden etage, og jeg ved ikke helt, om det bare bliver sådan et flat tag, eller om det bare bliver sådan en wood, altså sådan et trekantet hus, eller hvad fuck det gør, men det må jeg lige finde ud af til den tid i hvert fald. Jeg skal lige have indrettet de her furnaces her, så lige bare lige for at gøre det der. Og så skal vi have vores kul i. Nej. Upsi. Jeg tror lige, jeg gør sådan her. Sådan der. Og så tager vi lige vores working bench i. Den kan vi egentlig brænde den egentlig. Kan vi brænde det? Ja, selvfølgelig kan vi det. Vi laver lige noget. Nej, det ved jeg sgu ikke. Vi laver ikke noget charcoal ud af det. Men nu har vi i hvert fald den her længere, så det er fint. Godt nok. Vi skal i sengen og sove. Jeg skal lige have noget mad, for jeg kan se, at jeg er ved at dø, og det er ikke særlig fedt. Vi har stadig en kiste deroppe, mener jeg. Ja, der har vi. Så den skal vi også lige tilbage igen. Jeg skal lige se, hvor meget lort jeg har her. Jeg har det der. Det der vil jeg også gerne rigtig gerne af med. Det der gider jeg ikke have. Det der, det gider jeg ikke af. Det der må jeg lige indrømme bagefter. Så synes jeg bare, vi skal ud af den der dør igen her. Jeg tror, jeg skulle skrue ned her, fordi den er rimelig høj. Oh shit. Og jeg er rimelig høj på den, eftersom jeg ikke ramte min bro, åbenbart. Jeg så aldrig noget drikke her i mellemtiden. Der er ikke noget bedre end... Sådan bare. Og nu er det ved at blive mørkt. Hvad dag er det egentlig? Det kan vi lige opdage her senere. Dag 17 er det allerede. Så lad os lige prøve at få plantet vores... Jeg tror lige, jeg fjernede den her working bench. Den har jeg der. Den vil jeg gerne have her. Og så vil jeg gerne lige have sat den der. Bare lige fordi jeg kan. Jeg skal lige have fat i det her, fordi det fik jeg aldrig nogensinde gjort. Så skal jeg bruge 3 mere. Seks. Sådan der. Whoopsie. Og det skal jeg have sat der. Og det skal jeg have sat der også. Sådan der. Vel, det er nice, jo. I den her, den skal jeg lige se en gang. Jeg har det der, jeg også kan lige have den her. Guldet vil jeg også rigtig gerne have. Pumpkins. Stegt. Flæsk. Pølsesovs. Kan jeg dele det op? Kan jeg sådan lige... Lad os lige prøve at se, om jeg måske bare ikke kan gøre sådan her. Efter nu, at det her, det går op, så... 53. Går det ikke op, eller hvad? Jo, det burde sgu da meget gerne gå op. Sådan der. Og 57 den her også. Så skal vi herover. Altså, de her pile her. Der vil jeg gerne tilbage. Og dem skal vi have sat i her. Der. Og dem her vil jeg også rigtig gerne have der. Dem tror jeg faktisk, jeg ikke sætter der. Jeg tror bare, jeg har dem der som normalt. Diamond. Horse armor. Rabbit. Noget mere af det her mad her. Redstone. Awesome at have. Emerald. Kan også være en god idé at have. Og så skal vi selvfølgelig have vores normale ting, som selvfølgelig vores seed gider sgu da ikke at have. Hvad fuck er det her? Hvad skal ske? Cobblestone skal vi have der. Gulerødder, det har vi der. Det der, det hedder ikke der. Der. Og læder, der har vi der. Og selvfølgelig den med der. Nu skal jeg lige prøve at se en gang. Jeg måske bare lige tage det.
Okay. Godt nok. Det kan ikke blive mere bedre end det her. Og så selvfølgelig vores. Og bøger. Sådan. Jeg skal lige have noget mad. Jeg skal lige prøve at se, hvor meget det egentlig giver at bruge det her kogt. Når det er kød fra rabbits. Det giver ikke så det godt. Det giver kun 2,5 eller noget. Så er det her normalt her. Godt nok. Så. Nu burde vi i hvert fald være totalt. Vi skal faktisk stå op. Så det er jo heldigt nok, jeg har lavet en trappe her. Hvilket jeg nok aldrig har tænkt mig. Men det er lige bare. Har jeg egentlig lagt mærke til det? Når alle subscriber, der faktisk skal følge med, så har I nok ikke lagt mærke til, at jeg faktisk bøvser næsten i hver episode. Bare for at sige, at det faktisk er hyggeligt. Ja, jeg ved det ikke. Men vi fortsætter bare her. Okay. Og igen, det er stadig makro. I kan gå ind og finde den. Eller hvis I nu har en Logitech, kan I gå ind og finde en episode for Gex eller et eller andet. Eller andre YouTube. Der har lige været mange danskere, der faktisk er begyndt at lave de her makro knapper på en smus, og det er også meget. Ja, det er også meget nice. Det er både Grøn Oceanis. Jeg skal faktisk også have fundet ud af, hvad fuck jeg skal gøre her. Men nu er det bare lige for at komme op her, fordi jeg skal sådan set bare lige blive færdig på mig. Sådan der. Og så går den der her. Og der. Det var heldigt det der, mand. Men det vil sige, at jeg skal bare lige gå derhen. Og der. Ja, jeg mangler lige et stykke. Jeg mangler godt og vel 3. Og det har jeg selvfølgelig ikke noget som helst af. Det er jo veldig fucked up shit. Altså. Godt så. Nu synes jeg faktisk, at vi skal gå ned og prøve at se, om vi kan få anskaffet noget mere af det her træ her, fordi vi skal bruge det til at komme videre for at simpelthen at lave vores næste etage på vores hus. Så det synes vi bare skal gøre. Der. Jeg ved godt, at jeg kan ævle så meget, som jeg egentlig plejer at gøre, men jeg ved ikke. Jeg håber selvfølgelig, det er awesome at se alligevel. Hvad fuck er der nogen, der kan fortælle mig om, hvad fuck er det der? Eller om det bare er selve jorden nede under græs, man kan se? Jeg ved det ikke, altså det kan godt være, det er mig, der er fuldstændig væk på dyr. Dreng i dag. Fuck, jeg skal bruge meget af det her pis her. Der var lige en sapling mere der. Den sætter vi lige der. Den her, den skal vi lige have sat her. Sådan der. Og jeg kan mærke, at jeg har begyndt at lagge en lille smule igen. Altså ikke på selve streamen, men i selve Minecraft. Fordi jeg kan mærke, at der er nogle gange lige pludselig, at den bare lige pludselig siger, okay, du prøver at fælde en, eller hakke et, en blok Minecraft. Men så sætter vi den igen i kort stykke tid. I de der 2 sekunder for eksempel. Det er belastende. Og der er en gris derovre, der gerne vil lige slagtes. Hello, baby, I'm gonna fucking smack you. Nipples. I hope it ain't your joy. Giv mig noget mere. No. Undskyld. My bad. Hej, little bag spoder. Hej. Bring your brother. Kun i et en sak, hvad fuck skal jeg bruge? Nå jo, det kan jeg bruge til at kunne lave min et armor. Det ved jeg faktisk ikke, om man kan, når man nu har lavet det ud af jern. Det skal jeg lige prøve en gang. Jeg ved selvfølgelig ikke, hvorfor jeg gjorde den. Jeg er så nødt til at nakke en ny. Hvad er den her?
her? Ja, ja, den var der. Det var fandme godt spottet, det der. Jeg kunne ikke engang se den. Godt, så lad os lige prøve en gang at... nej, det ser åbenbart ikke ud til, at man kan, når man har lavet det ud af jern. Men det er fint nok. Så er det kun ud af læder, man kan gøre det. Dø, grise. Jeg skal bruge jeres fucking lorte... Lort. Awesome shit. Dø en gris. Dø en bare en gris. Det er jo ikke? Fuck, der er mange grise, mand. Og der er en gris, der prøver at være den der... Sebania. Den der... ikke løvernes konge, men den... grisens konge, ikke? Vigtig svært at finde en overskrift på den video, egentlig. Det er bare filmen, fordi... Jeg skulle nøde lige den anden. Så... Hvilket nok allerede gjorde, så det er sådan lidt... Men det er lige fuldstændig ligegyldigt, vi sagde det. Er det bare mig, eller bliver det ikke sådan nogle... Det er pludselig bare nogle store blomster, hvis man gør sådan her. Lige et kort sekund. The fuck. Hvad er der sgu ikke en meter af det der pinde? Et æble. Sådan der. Så går vi tilbage igen. Og jeg skal lige lave det her ud af... Root. Jeg tror, vi har nok. Det tror jeg sgu. Og der er vores... Det ved jeg ikke. Vores mine, tror jeg, det faktisk var. Jeg har ingen idé. Kan vi lige nu placere alt det her? Bare lige, så vi er klar. Til næste episode. Hvor vi skal gå amok. Sådan der. Chilleren. Jeg har ingen idé om, hvor fuck jeg skal sætte min trappe hen, eller det bare bliver om bag idéer, eller hvad det gør. Midlertidigt så bliver det nok her, i pt, hvor jeg sætter min trappe herinde i det her hus. Fordi jeg har sådan set ikke lavet om bag, eller om bag bjerget. Så det vil jeg begynde. Hvad gør jeg hende? Kan vi have nok den her træ her? Muligvis. Har vi garanteret ikke. Det er også fint nok, hvis vi ikke har det. Men glas skal vi i hvert fald have noget af. Nå, ja, selvfølgelig. Mangler vi en lille smule, ikke? Men igen, jeg skal lige have sat nogle fakler, inden jeg ved at dø herinde. Sådan der. Hvor bliver det allerede flot, man? Lad os lige prøve at tage et subintuitivt. Bare lige for at gå igennem og se, hvordan det bliver. Altså, det her, det bliver et awesome sted, hvis man skal se sådan på det. Allerede bare det her... perspektiv allerede herfra. Det er da awesome det. I kan allerede glæde jer til næste episode, hvor vi går i gang allerede med at finde ud af, hvordan vi skal lave vores trappe og forhøje os til ting. Og så selvfølgelig i næste episode, der skal vi selvfølgelig også ud og kigge på det populiserede verden udenfor. Ude den her lille verden her, hvor vi selvfølgelig kan lave vores hus. Lad os lige prøve lige at tage en kigger her til sidst, hvordan det kommer til at se ud. Jeg har allerede taget et lille shoutout, eller shoutout. Screenshot af, hvordan det kommer til at se ud på nogle af mine thumbnails. Og når I ser de her videoer, så er der nok heller ikke flere thumbnails på videoerne, og det er på grund af, at jeg har været lidt dårlig med, hvordan de skulle laves, og hvordan de skulle hvordan de skulle se ud og sådan noget. Men ja. Men i hvert fald vil jeg sige tak, fordi I så med herfra. Jeg er fra Kustin.dk, og vi ses meget snart i næste episode. Og tusind tak, fordi I så med herfra. Jeg ved ikke, jeg allerede sagde før, men det er lige meget. Jeg tager lige en smyrke den her. Jeg tror, jeg lige vil sove her. Og nu er jeg samlet den lorte seat op igen. Gå væk.
Men vi ses meget snart i næste episode af noget Minecraft 1.8.1. Og håber I kunne lide den her. Jeg håber i hvert fald, at I synes, den var fyldt underholdt. Det, der faktisk er fedest ved den her, det er faktisk, at jeg kan gøre sådan her. Og så kan jeg kun sige tak. Og jeg ses meget snart i næste episode. Kæft, hvor fedt. Hej, hej.